Hej. Velkommen til Jamies Freaks. Ja, vi vil spille lidt Minecraft gameplays. Yep. Så det gør vi nu. Ja. Okay, godt. Så tager vi rustning på nu. Og vi vil nok lige her til at starte med, vi vil nok mest vise jer vores hus. Ja. Huse. Herinde bor vi. Trykker du på knappen? Ja. Her bor Rasmus og to af vores venner. Begges venner. Der er en af der er Peter. En der hedder Peter bor her nu. Her Det bor kunne vi Rasmus. ikke på sagen. Ja, det var til sidst. Og så her bor Ludvig. Og hvis I vil se nogle episoder, hvor vi laver alt det her, så kan I gå ind på gamechannel.dk. Der er nogle videoer, hvor jeg spiller også på den. Så har han Rasmus slået en betaler. Og det er noget svært. Den ved vi ikke ligger noget i, fordi der er noget galt med. Fordi når man går ind i den, så kommer man ned i kabinen, eller ned i det. Nej, og så når man går ind i den igen, så kommer man ind i deres kabine. Ja, jamen, du kan jo stadigvæk bare gå tilbage. Jeg går helt til helvede. Wow, det gør jeg ikke. Det skal jeg ikke. Lort. Okay, her er mit hus. Så er en lille farm her, så er en kister. Det fede ved den her server, det er også, at der er privatkister. Så snart den til dig. Men så er det bare noget, man ikke kan dele kister med de andre. Og her bor en af vores fælles venner. Han hedder Riber, og i Minecraft er Visco 3000. Hvor er du henne, Roger? Op her ved huset. Det er han, så har han den her etage. Okay, så ja. Nico, jeg har totalt mange togskinner. Okay, Eller her er der hans etage. Var det ikke sådan cirka det, vi har bygget indtil videre? jo, tror jeg. Nej, har du vist farmen? Jo. Hvad for en farm? Den der, jeg har lavet nogle nye ting på den. Nå, den her. Ja. Nå, nej, det er Ribers. Nej, den ved mit hus. Eller vores. Mig og vennerne. Og det er det der. Altså, jeg har gjort farmen meget større. Så det er pool. Det var der, jeg fik portalen til helvede. Hvor meget korn har du? En. Hvad er du? Jeg har 25. Altså, sådan nogle korn her. Ja, dem her. Jo. Ja. Åh. Jeg har faktisk også lidt. Der er en Så gulerod. vil han også lave Rasmus også købe en server. Så. Jeg bygger lige herinde af der. Oh, fuck. Herinde bygger jeg lige noget. Bygge. Vask, som jeg har lavet i den her episode. Jeg ved ikke. Vi skal nok... Skal vi til helvede? Ja, det kan godt stemme. Fejler lige nu. Så det kan jeg lige nogle ting på med armer. Tager du svær med? Har du ikke et? Jo. Er du hjemme? Ja, jeg står lige og laver noget brød. Nu har jeg 15 brød. 15. Ja. Der jeg laver også lige nogle cookies. Jeg tror vi skal til at sove. Ja. Er Marie også? Ja. Hvorfor det? Ved jeg ikke. Hvordan vinden vi bor? Læg dig til os. Hvor skal hun også til at sove?
Skal jeg lige gå ind og sige til hende, hun skal gå ud? Nej, jeg skriver det til hende. Nu er der endnu flere, der dør med game, så kan vi ikke falde, så... Nå, skal du med ned i helvede, Val? Ja, for helvede. Det 2 sekunder, så kommer vi igen. Hvad? Ja. Okay, så stopper vi den her episode. Er vi allerede færdige? Ja. Hvorfor? Jeg skal til fodbold. Kan vi ikke bare komme tilbage igen, og så filme lidt mere? Jo, så... Ja. Så det er ikke slut for episoden, jeg skal lige til fodbold. Så. Hej. Mm. Hej og velkommen tilbage til vores... Let's play. Let's play. Og ja, Det er dumt at slå dem. Fuck! Nu dør jeg. Så gode er de heller ikke. Jo, Nick, de skader totalt meget. Ja, men de er nemmere det. Nej, ikke hvis der er mange. Hvad hvis jeg tager dem en på en? Amakaruna. Ralle, han er blevet vild med det der så. Fuck. Der er nogen, der har skrevet her. Dogtown this way. Ja, det har jeg set før. Det er mig. Eller andet. Det er hernede, Nico, tror jeg vist. Ja, men der er... Jeg prøver at gå heroppe og se, om der er noget. Der er masser... Det her, det kunne være en mega sej hule. Der er nogen, der har gravet sig den her vej. Der er quartz. Fuck! En af de der kæmpe store ting har skudt på mig. Fuck, jeg mistede Spøgelserne? Ja, jeg har mistet fucking meget liv. Alle, hvor er den? Jeg TP'er lige hurtigt. Der er noget, der vil dræbe mig. TP'en. Fuck. TP. Nick. Dol. TP. Nå, det er TPA. Sådan der. Amakaruna. Here we go. Stille. Skal vi ikke bygge en hule eller et andet her? Jeg ved ikke. Fuck. Prøv lige, Nick. 2 sekunder. Vi stopper lige hurtigt, fordi der er lige noget. Hvorfor det? Jeg prøver lige 2 sekunder, Nick. Jeg skal lige høre, at de gør noget. Bare ikke stop. Ikke stop. Nej. Og han skulle ikke vente. Sådan der. Hvad skulle du? Det var min lillebror. Og en af hans ven. Så du skulle se dig spille ind. Se, nu spiller Rasmus. Er det ikke vildt? Marie. Min bror elsker også Minecraft, men han har ikke kodelse. Ja. Han spiller den mest på iPad. Og min lille søster, det er hende der Marie AEM. Måske kommer hun til at være med i en episode. Ja. Ellers snak. Et spøgelse. Fuck. Spøgelset. Fuck. Nick, der kommer 2 skud. Jeg dør. Skråstreg hold. Nu dør jeg. Du skråstreg hold, mand. Det er så dumt. Der kommer en! Jeg har 1 liv. Har du noget mad? Ja. Vil du have en? Nej, jeg har masser. Men jeg kan godt spise en. Jeg vil ønske, man kunne dræbe på det. Skal vi hoppe ned i lavaet? Yeah! Golden nugget. Pas på! Fuck! Jeg zoomede ind på den, ikke? Og vi spiller med et mod, der hedder Optify.
Og, Ja, det gør ikke noget, udover at zoom. og lidt hurtigere. Ja. Buk. Shit, Nick. Hvis Ja. de skyder mig en gang mere, så dør jeg. Så for helvede, der løb væk i stedet for at stå der, så hjælp mig med at grave. Nej, min lille søster går derned. Det er da bare vildt som det. Så kan vi ikke finde os. Ja, hvad skal vi egentlig her lave? Det her. Så hvis I har nogle idéer til næste episode, noget vi skal bygge eller sådan noget, så bare skriv det. Hey Ralle, jeg tror jeg tager tilbage for ham 3. Det tror jeg også, jeg gør. Oh. Ah, fuck, det er syret. Jeg skal vi ikke bygge? Nej. Nick, hvor lang tid er der gået? Det ved jeg ikke. Det kan være, vi skal til at stoppe nu. Skal vi det? Ja. Så siger vi... Hej, men vi laver nok en episode lige om lidt igen. Så vi ses. Næste episode handler om de hakker træer, tror jeg. Nå, vi ses. Hej.